Det er nok det færreste, der får set bare en brøkdel af de over 180 navne, der optræder på årets Roskilde Festival. Måske forhindrede gårsdagens sambuca-fest dig fra at slippe dit tømmermænds ramte korpus op til koncertpladsen. Måske lå der lidt for mange gode koncerter på én gang. Eller måske er du bare slet ikke på Roskilde. Læs også, ung musikskabers første gang på Roskilde. Jeg har både storhedsvanvid og angst uanset hvad, så har du nu chancen for at indhente det fortabte. Vi har samlet en lille perlerække af numre fra nogle af de mange koncerter, som du måske gik glip af på årets festival. Kakmatafaka Kakmatafaka, Nick Buehorod, Roskilde Festival 2018. Den norske indie-rock band Kakmatafaka satte i den grad ild under festen, da de onsdag spillede på Avalon-scenen. I videoen herover kan du se og høre de norske festtabere trykke den med nummeret Nick Buehorod. Emil Kruse, hvorhen? Roskilde Festival 2018. Musikken startede allerede søndag, hvor de første navne optrådte på Kundogen-scenen. Her kunne festivalgæsterne blandt andre opleve danske Emil Kruse. Se den danske rapper synge nummeret Hvorhen i videoen øverst. Kippenbørge, mit liv er en fest. Roskilde Festival 2018. Den tidligere frontmand fra The Flow OIs Made of Lava, Tobias Kippenbørge, er gået solo, og mandag varmede han op under festivalgæsterne, da han gav koncert på Rissing-scenen. Se ham synge nummeret Mit liv er en fest i videoen øverst. Girls, Subad. Roskilde Festival 2018. Bag kunstnernavnet Girls skæmmer sig Mads Damsgaard R. Christiansen, en af dansk musiks mest lovende navne. Læs også, Mads har været musikstjerne en gang før. Nu starter han forfra, uden at være i krig med publikum med sin fløjelsbløde vokale og kække R og B-lyd lagde han publikum ned, da han mandag optrådte på festivalens Kundogen-scene. Videoen herover kan du se ham synge nummeret Subad,